Jeg synes godt, man en gang imellem kan savne at være sur. Sådan at være sur i en bus, sidde og se ulden på hinanden, stå i køen i Brugsen og være sur sammen over, at man skal stå og vente. Jeg synes også, at man kan savne at sidde i lægens konsultation og se sur og træt ud på hinanden. Der er ikke nogen, der ligesom ser på hinanden mere. Og der er jo ikke nogen ventetid, fordi ventetiden det er jo blevet til iPads, og det er blevet til telefoner, og det er blevet til spil, og man ringer, og man sender, og man sms'er. Jeg synes næsten aldrig, at vi ser på hinanden mere. Det er som om, der er slet ikke noget af det her ventetid, for den bliver også brugt til noget. Der er aldrig noget kigge ud i luften tid, hvor bare tiden skal gå med ingenting, eller tid, hvor man kan reflektere lidt, eller tænke lidt indad, hele tiden, igen og igen, så man optaget noget. Og på restaurant kan man se, at to mennesker sidder og snakker sammen, uden at være til stede, fordi de begge to sidder og sender sikkert besked til nogen om, at de sidder netop her sammen med nogen. Jeg synes også, at man indimellem sådan mangler lidt eftertanke, i hvert fald inde i mit hoved. Der er noget at gøre hele tiden, alle skal gøre noget. Men vi lever selvfølgelig også i en gøretid, hvor alle skal gøre noget. Dem, der ikke gør noget, jamen de er jo ikke noget, fordi det er kun dem, der gør noget, der er noget. Så er det klart, så er man nødt til også at gøre noget, og så er man nødt til at sende mails og se mails og tage den ned og vide, hvor mange man har, og fortælle, hvor mange der er, for på den måde også at være betydningsfuld. Men vi skal nok bare huske, at det at være betydningsfuld, det skal man så være altid og hele livet, og det er et spørgsmål, om vi kan holde til det, hvis vi ikke indimellem har noget at kigge ud i luften tid. Så jeg vil prøve at bruge noget af min ferie til at kigge ud i luften tid. Jeg vil, hvis jeg skal holde på motorvejen, forsøge at kigge og tænke på alle de, der sidder derinde og suger, og se på dem, i stedet for at se og kigge på min iPad, eller se, hvor vi er, eller hvor vi skal hen. Jeg tror, jeg vil bruge lidt mere tid til refleksion i min ferie. God ferie.